I sidste video lærte vi, hvordan man sætter 2 bogstaver sammen. Og i denne video vil vi lære at sætte 3 bogstaver sammen. Et råd, inden man går i gang, det er ligesom at kigge på ordet og prøve at udtale ordet ind i hovedet, inden man udtaler det højt. Man har en tendens til, når man er usikker på et ord, at man kommer til at forlænge bogstaverne. Så hvis vi tager det første eksempel, så kunne man nemt komme til at sige akhadha. Og det kan nemt blive en vane. Så for ikke at komme ind i den her vane, så udtal ordet ind i hovedet, inden man udtaler det højt. Men lad os prøve at gå dem igennem. Vores første eksempel, øverst. Akhadha. Basata. Taraka. Thalaba. Ja'ala. Hamada. Khala'a. دمع ذكر رفع زرع سكن شفع صرع ضرع طرح ضعن عقد غرس فقد. Læg mærke til, hvordan lyden nogle steder den er. Hvordan skal man forklare det? Den er ligesom let, og andre steder den, hvad kan man sige, den er tung. Så hvis vi tager for eksempel ordet thalaba, fjerde eksempel i øverste linje. Thalaba. Den her a-lyd, den er meget let. Hvorimod, hvis vi tager fjerde eksempel i fjerde linje, taraha, så er den meget tung. Så sørg for at være opmærksom på, at man for eksempel ikke siger thalaba, at man holder den her lette a-lyd, thalaba, og taraha. Men der skal nok komme video, hvor vi forklarer, hvornår det er den her tunge a-lyd, og hvornår det er den her lette a-lyd. Sådan ser det ud, når man sætter 3 bogstaver sammen. I næste video vil vi lære om, når de her vokaler de ændrer sig, altså dom, al-fatha, al-kasra, og tage nogle eksempler derfra. Tak fordi I så med.